Nybo i Odsad har vi tre butikker, der er beliggende i Nykøbing Sjælland, i Vig og Trekanten i Høve. Vi sælger sommerhus, vi sælger helårsboliger, vi sælger nedlagte landejendomme og grunden. I Odsad har vi sol, vi har strand, vi har skov og vi har tid til livet. Vi har et fantastisk foreningsliv, vi har nogle gode skoler og vi har det bare godt. Boligerne er lidt billigere i Odsad end mange andre steder, men så er der også penge til overs til at opleve livet. Vi er 11 ansatte, 6 på kontoret til at holde styr på papirarbejdet og 5 mand, som sælger din bolig. Jeg er født og opvokset i Odsad. Alle ansatte er bosiddende i Odsad. Vi er aktive i foreningslivet, vi er aktive i samfundsudviklingen, så vi kender hver en krog også. Det at være mægler er et håndværk. Vi vil gerne være med til at gøre en forskel hver eneste dag, så du får solgt din bolig.